Hos Bruun Rasmussen elsker vi møbelplastikere. Vi har taget en hel masse af dem med ned på havnen i Aarhus. Her kan du i efterårsferien opleve workshops med de bedste lokale håndværkere, møbelsnikker, møbelpolstre og stolefletter. Personligt glæder jeg mig rigtig meget til en samtale med arkitekt og professor Bole Kjær. Allerede i 1950'erne var hun en af pionererne inden for dansk møbelkunst. Måske har du selv et møbel stående derhjemme. Tag det med herned og få det vurderet ganske gratis. New Danish Modern er Bruun Rasmussens største engagement i forbindelse med Aarhus 2017. Kom og besøg os. Der er rigeligt at se på hele efterårsferien.